Hun glædede sig, havde opbygget et helt lille lager af lightergas. Da hun vågnede op lørdag morgen, måtte hun først tålmodigt finde sig i, at forældrene formandede hende om at blive hjemme og ikke lukke op for fremmede og ikke invitere nogen hjem, og hvad de nu ellers skulle finde på hen over morgenkaffen og rundstykkerne og den skiveskårne ost. Langt om længe tog de afsted. Hun stod i døren og vinkede til dem. Da bilen forsvandt i det fjernede, lukkede hun roligt døren og spurtede op på sit værelse, hvor hun tog den lille sølvkæde med hjertet om halsen. Den havde hun altid på, når hun sniffede gas. Ellers ikke. Så rakte hun ind under sengen og fandt den første dåse frem. Hun blev på sit værelse hele dagen, og hver gang rosen var ved at klinge lidt af, tog hun noget mere. Hendes forældre ringede 4 gange, og hver gang var hun i stand til at lide helt normalt og fik forsikret. Hun blev på sit værelse hele dagen, og hver gang rosen var ved at klinge af, tog hun noget mere. Hendes forældre ringede 4 gange, og hver gang var hun i stand til at lyde helt normalt og forsikre dem om, at alt var i orden. Hun havde godt nok lidt problemer med at styre tungen, men hendes forældre bemærkede det ikke. De havde helt sikkert fået selv lidt at drikke, selvom hun havde det svært ved at forestille sig det. Hun formåede at være omtoget hele dagen, indtil mørket faldt på. Der fik hun pludselig lyst til lidt hygge og fandt nogle fyrfadslys frem.